Og så har jeg lagt mærke til, at de her unge mennesker, de bruger jo en helt anden facon. Og når de kommer hjem fra hiphop-dans, eller hvad det er, de SFO, eller hvad de går til, så kommer de hjem, så åbner de deres laptop. Så logger de ind på Facebook eller Arto, og så surfer de. Er der galt i lækker kost? Nogle gode kasser. Hende skriver jeg da lige til. Hvor ser du bare totalt nice ud, altså. Er det ægte Gucci, alt det der, du er på, eller? Gode kasser. Hvis alt det der Gucci, det er ægte, skal vi så mødes? Knus! Totalt det er ægte, men alle mine tasker er ægte. Altså, jeg mener, alle mine Gucci, alt det Gucci på billederne er ægte. Jeg skulle da købe det med Sunny Tours, men der var et Bulgarien. Helt sikkert, vi skal mødes. Jeg bor 8210. Okay, prøv at høre. Jeg kommer hjem til dig. Skal jeg tage min sorte hævne med, eller hvad? Knus psykosager. Sorte hævne? Hvad sygt at kalde den det? Mine Lille. Og jeg har tænkt Winky. Nå, klar til den med. Bankringen fryder, og årsiderne skifter, som du vil. Okay, så er jeg nok med det samme, men jeg tager en taxa. Jeg har lige stjålet min mors pung. Knus psykosager 14 år. Det kan godt være, det er bare mig. Men fuck, hvor er det sygt! Jeg må indrømme, der er nogle gange, når jeg er kommet hjem fra hiphop-dans, der klokken 4:30 om morgenen, så har jeg prøvet at se, om det var noget for mig. Så har jeg åbnet min laptop, og så har jeg begyndt at surfe. Hun er godt nok lækker. Gode stænger der. Hej med dig, dit frækkert. Skulle du med sæt? 15 år? Ej, det skulle få lækkert. Det kan jeg sgu ikke. Nå, hej med dig, dit. Jeg gør det i morgen. Og når jeg så kigger på det dagen efter, så tænker jeg, over 30. Nå, hej med dig. Du ser godt nok køn ud på dit foto. Sikke en interessant profil, du har. Det lyder meget spændende med, at du læser bøger om selvindsigt. Tænk, hvis folk, der var med i X-Factor, også gjorde det. Så eksisterede det program slet ikke.